Lad os alle bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde, til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og jeg vil læse teksten til tredje søndag i fasten. Det er fra Johannes evangeliet. Jesus sagde til dem, hvis Gud var jeres fader, ville I elske mig, for det er fra Gud, jeg er udgået og kommet. Jeg er ikke kommet af mig selv, men det er ham, der har udsendt mig. Hvorfor forstår I ikke, hvad jeg siger? Fordi I ikke kan høre mit ord. I har djævlen til fader, og I er villige til at gøre, hvad jeres fader lyster. Han har været en morder fra begyndelsen, og han står ikke i sandheden, for der er ikke sandhed i ham. Når han farer med løgn, taler han ud fra sig selv, for løgner er han og fader til løgnen. Men jeg siger sandheden, derfor tror I mig ikke. Hvem af jer kan påvise nogen synd hos mig? Når jeg siger sandheden, hvorfor tror I mig ikke? Den, der er af Gud, hører Guds ord, men I hører ikke, fordi I ikke er af Gud. Jøderne sagde til ham, har vi ikke ret i at sige, at du er en samaritaner og besat af en dæmon? Jesus svarede, jeg er ikke besat af en dæmon. Jeg ærer derimod min fader, men I vanærer mig. Jeg søger ikke min egen ære. Der er en, der søger den, og han dømmer. Sandelig siger jeg jer, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Amen. Fasten er en farlig tid. Det er en tid for dæmoner og djævle og virusser. Ofte med et menneskeligt ansigt og ofte med umenneskelige konsekvenser. Det vi gør, skulle vi tit have gjort før. Når vi handler, sker det ofte for sent. Det onde erkendes altid for langsomt. Helvedet er den sandhed, vi opdager for sent. Men vi prøver at se det onde, spotte det i tide og vise rettidig omhu. Da jeg var barn, så vi engang en Jesusfilm i fjernsynet, og så kom vi til scenen, hvor Jesus møder djævlen ude i ørkenen og bliver fristet. Og jeg gemte mit hoved i puden, for nu vidste jeg, nu kom djævlen med horn i panden, ildsprudlende. Jeg var bange. Men så kom der en helt almindelig mand gående hen til Jesus. Jamen, er det ikke djævlen, sagde jeg til min mor. Og min mor sagde, jo, det er det, og det kan du tænke lidt over. For ondskab er svært at se. Det skjuler sig elegant bag mange facader. Vi tror, vi kan skelne godt og ondt, og skelne mellem gode og onde mennesker, men vi slæber alle det onde med os. Lige nu oplever vi en frygt og en fare. En virus spreder sig. Vi ved ikke, hvor længe den vokser. Vi ved ikke, hvor farlig den er. Vi ved ikke, hvordan Danmark og verden ser ud om 2 og 3 måneder og om 1 år. Vores myndigheder tager de forholdsregler, som er mulige og kloge. Ingen havde set det komme. Først hørte vi noget om et sted i Kina, som vi ikke kan placere på landkortet. Hvad angår det mig? Det er langt væk. Ja, sådan tænkte jeg også. Men nu er det her hos os en potentiel dødelig sygdom. Der er ikke nogen at anklage. Nogen vil måske sige kineserne, alt det de spiser. Andre vil sige dem, der rejser verden rundt og bringer det hjem til Danmark. Og nogen igen vil sige, at det er dem, der ikke tænker sig om og bærer smitten videre.
men det meste er uforskyldt. Vi lever i en god verden, og på den eneste grønne planet, en jord, der ånder, skabt af en god Gud. Men der er også en skabt uorden i verden, som føder dæmoner og lader sygdomme og ulykker udbrede sig. Naturen er også kaos og uforudsigelighed. En sommerfugls vingeslag et sted på et fjernt kontinent kan forårsage en tornado i et andet kontinent. Det kaldes kaosteori. Eller som vi nu tilsyneladende erfarer, at når kinesere spiser flagermus i Wuhan, så må vi lukke ned, gå i karantæne, spærre grænser og frygte døden. Men det er også vores egen skyld og ansvar. Vi troede, at verden var handy og sikker og tryg og fredelig, men den er også farlig og lumsk. Menneskeligt hovmod og skråsikkerhed er også skyld i, at små begivenheder langt fra Danmark så pludselig kan få alvorlige virkninger ind over vort land. Vi skal håbe og tro, bede og bønfalde, men også være nøgne og nøgterne overfor kendsgerningerne og sandheden. Og ikke fare med rygter og sladder og udokumenterede påstande, for så har vi løgnen og djævlen til far. Men vigtigst af alt er at være klar over, at der altid er mere. Mere end dødelige sygdomme. Mere end vores frygt og angst. Mere, langt mere, end alle de aflyste arrangementer at komme sammen. Selv når døden kommer til os, er den ikke altings endeligt. Verden går ikke i stå, og mørket erstatter ikke lyset, og tiden ophører ikke. Livet er altid foran os som mulighed, som frihed, som uforudsigelighed. Også selvom sygdom og død altid lurer på os og søger at indhente os, men vi holder dem væk, så længe vi lever og glædes med hinanden. Jesus sagde, den, der holder fast ved mit ord, skal aldrig i evighed se døden. Amen. Og lad os sammen bede. Jesus Kristus, du kom til verden, og du viste dig som den, der kunne helbrede syge og gøre folk raske. Vi hørte, hvad du sagde, og gemte budskabet om dig i vores Bibel og i vores tanker. Nu beder vi dig, hjælp os, stå os bi i den tid, der kommer. Vi frygter smitte, og vi frygter sygdom, og vi rystes over vores egen afmægtighed til at forebygge og helbrede. Hjælp os med at møde sygdommen sammen, sammen med andre, både når vi passer på og ikke tager kontakt og holder afstand, men også når vi våger over hinanden og beder om din bistand i livets svære stunder. Vær med de familier, som sidder i mørkets og dødens skygge. Tilgiv os for alt det, vi uden skyld bærer med os, utilsigtet, men også ved glemsomhed og forsømmelse. Kære Gud, vores liv er i dine hænder. Vi lever det og glædes over det, men bringer også uforskyldt ondskab med os. Lær os at blive bedre til at leve i denne verden med dens udfordringer, globalitet og grænseløshed. Hold din beskyttende hånd over vort folk og fædreland. Velsign og bevar dronning Margrethe og hele det kongelige hus. Hjælp vores regering og folketing og myndigheder til at finde de rette og kloge afvejninger i en svær situation. Må livets og sandhedens Gud hjælpe os mod faren, i faren og efter faren, når vi engang skal sige tak.
Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred.